Godmorgen venner, og rigtig hjertelig velkommen til den her vlog. Lige nu der sidder jeg i et tog på vej hjem til min bachelor buddy og prøver at abstrahere fra, hvor akavet det her er. Men godmorgen i hvert fald. Jeg kom hjem til Amira, som jeg har fået fremstammet sådan lidt akavet i S-toget. Der var mange mennesker. Det var lidt akavet. Der var også en gammel dame, der bare sad. Hvad laver hun? Jeg skal simpelthen bearbejde nogle data, vi har været ude og indsamle. I fredags. Har vi nogen idéer om, hvordan vi skal gøre det egentlig? Overhovedet ikke. Nej. Hej Natalie. Vi er i Måns. Vi holder læsepause. Vi har lige bearbejdet al vores data. Ish. Og nu er vi på vej ned i Fakta, fordi vi skal have en monster. Er du, du også? Velkommen til mamma. Vi har været i Brugsen, og jeg vil sige, det har vi ikke. Vi har været i Netto og købt de her crepe boller, som Amy siger er virkelig, virkelig gode. Så nu vil vi have sådan en frokostpause. Jeg har desuden, som I så, købt en stor monster, en mega monster. Og jeg ser det lidt som en investering i vores bachelorprojekt i virkeligheden. Så jeg justifier, at jeg sagtens kan bruge min SU på monster. I support your decision. Oh, thank you very much, Amy. You look so pretty. Can I film you with this? Jeg har de ømmeste ben i verden efter benedag i går. Så kan man selvfølgelig også lade være med at skip squat i en måned, og så går all in lige pludselig med. Altså. I skal lade være med at være så bagklog, venner. Jeg kan ikke lide det. Anyway, jeg er blevet færdig hjemme ved Amira. Klokken er lige nu 2:30, og jeg er på vej hjem til Futte og Max. Og jeg glæder mig til at se dem. Jeg har ikke rigtig nogen fornemmelse af, hvor meget jeg har fået filmet i dag. Men vi har også mindelig bare siddet og arbejdet, så ja. Sådan er det jo med bachelorlivet, ikke? Så kan jeg jo passende lige bruge min tur hjem på at catch up på alle mine venners videoer. Så er jeg kommet hjem, og jeg er lige kommet hjem til... Der var mange hjemmer i en tid. I'm home, og jeg er lige kommet hjem til en tidlig julegave. Tada! Og jeg må nok hellere lige sige reklame. De har ikke bedt mig om at vise den eller noget, men... De spurgte, om jeg ikke ville have en julegave, og nu skal I se, hvad det er. Det er vold cute. Det er nok den sødeste julegave ever. Det er fra noget, der hedder Pop Poster, som er et nyopstartet firma. Og måske, hvis I følger med på min veninde Mies kanal, så har I set konceptet før. Det er primært henvendt til hundeejere, men kan også være en fin idé til en gave. Jeg har fået tilsendt en plakat af min aller bedste ven. Det er nemlig en fin plakat af Max. Er den ikke sød? Popposter, det er sådan en hjemmeside, hvor man kan gå ind, og så kan man vælge sin hunderace, og så er der sådan flere forskellige tegninger af dem. Jeg synes, den her den minder mest om Max. Jeg ved, det også er Boston Terrier derinde, for det er det, min veninde Mia har, og så er der... Ja, en masse andre terrier, og jeg tror også, der er chefer og alt muligt derinde. Og så kan man simpelthen få skrevet sin hunds navn. Så her står der sjovt nok Max, og så der står der den 22. august 2019. Det er der, han er født. Og så en fransk bulldog, fordi det er hans race. Og så kan man så tilkøbe rammerne her, som de har været så søde at sende med til mig. Ja, og jeg synes bare, den er så fin. Og jeg tænker godt, at den kan hænge her-agtigt. Kan den ikke det? Kæft, den er cute. Nå, jeg er kommet hjem nu, og på vejen købte jeg... jeg har jo sagt, at jeg er kommet hjem. I'm tired. På vejen var jeg lige i Netto handle, fordi vi manglede smør, og de har bakkedal til 8 kroner pakken, og jeg tror, at min blodtype er smør lige pt. Ellers har jeg købt nogle æble i sådan noget pap. Det er ret vildt med, at der ikke var plads i grundloven, det var derfor, jeg valgte dem her. Woohoo! Så har jeg købt parnødder, som seriøst er det lækreste i verden. Jeg elsker parnødder, de er bare så sindssygt dyre. Derfor så tog jeg dem med det samme, da jeg kunne se, at de var sat ned på 60 til 35 kroner. So nice. Og det sidste, jeg købte, var sådan noget spir plantebaseret pålæg, som skal minde lidt om kødpølse, for det har jeg virkelig cravet lately. Jeg har virkelig,
købet sådan en kødpålæg, og jeg spiser helst ikke kød, fordi jeg kan ikke lide tanken om at spise dyr. Det eneste, jeg sådan rigtig spiser, det er fisk. Og jeg har faktisk prøvet det her spire før. Jeg havde bare lige glemt, det eksisterede, så jeg var rimelig glad, da jeg så det her næste. Nu tror jeg muligvis, at jeg skal fortsætte mig en operation på min julenisse, som min lille hundevalp har fat i. Han er blevet, ja, jeg ved ikke, hvad man skal kalde det. Han har set bedre dage i hvert fald, så han skal nok lige syes. Det kan godt blive et projekt, når man ikke er mere husmor, end jeg er, så wish me luck. Futter og jeg har set et klip på Facebook om sådan en øvelse, som kvinder skulle kunne, men som mænd ikke kan. Så nu vil vi bare lige prøve, altså som udgangspunkt, der er selvfølgelig undtagelser. Så nu vil vi lige prøve at se, om det også gælder for os. Skal jeg starte, fordi jeg er kvinde, og jeg godt burde kunne? Okay. Det gælder om, at man sådan skal have en stol klar, og så skal man gå hen mod en dør og stille sig op ad den, og lægge hovedet op imod. Og så ligesom står jeg vandretagtigt. Skal jeg længere ned? Ja. Skal jeg længere ned nu? Nej, det er fint. Okay. Så skal man trække stolen op og rejse sig op. Og der er rigtig mange mænd, der ikke kan rejse sig op. Men jeg glæder mig til at se, om Futte kan. Gå Futte, du styrer. Du har en fed frisyrer. Du må ikke sprede benene så meget i en snydepels. Nå, undskyld. Du skal have hovedet helt den måde. Ja. Altså, hvor langt ned er jeg nu? Du er blevet ramt, det er fint. Og så hiv op. Og rejs dig. Kom så, Futte. Hvis I tester den derhjemme, så skriv lige en kommentar om, hvorvidt I kunne eller ej. Fordi det kunne jeg vildt godt tænke mig at vide. Det er voldt sjovt, synes jeg. Se, jeg har fået lappet julemulle. Ej, hvor fint. Yay. Futte står også til at lave lasagne, eller han er faktisk på fuld gang. Og jeg skal også til at lave noget mad her lige om lidt. Mit tager bare ikke lige så lang tid som hans. Jeg kører på sådan noget der. Nej. Nu skal jeg også lave aftens mad. Og det var bare lige for at lukke øjne på Futte. Jeg skal have sådan nogle vægtbuller. Som er sådan noget vegansk køderstatning. Det ligner bare de der kødboller fra IKEA faktisk. Jeg gider ikke at købe mig igen. Okay, jeg skal varme på en pande. Og så har jeg tænkt mig at svitse noget rødkål. Og blandt lidt andet forskellige ting. Men det får I jo at se, kan man sige. Vi skal til at se julekalender. Hey, det er goals. Klokken er faktisk blevet 9 nu, og jeg kan fortælle, at maden smagte rigtig, rigtig godt. Ej, så slukker du bare lyset. Hvordan smagte det? Super. Nu tænker jeg, at jeg tager mig en iskold Max fra køleskabet. Og du skal også have, at jeg kunne have så næsten slukket det hele. Og så vil jeg smøre mig en bolle, hvis der er flere tilbage. Har du spist min sidste bolle, skat? Nej. Så vil jeg smøre mig en bolle og få noget af det der spirhalløj på. Og så vil jeg sætte mig og så tænke julekalender, fordi det har jeg ikke fået gjort endnu. Og det er bare et must her i december måneder. Jeg har altid sådan været sygt fan af julekalender. Jeg kan huske, dengang jeg var barn, der ville jeg sådan, I ved, låne dem på biblioteket i sommerferien, og så bare sidde og se dem der, fordi that's how I am. Og jeg ved ikke, hvor meget mere jeg har at sige andet, end at jeg gerne lige vil høre jer, hvad I godt kunne tænke jer at se, sådan at jeg laver til hverdag, også når jeg bare går sådan hjemme. Jeg er lidt i tvivl om, hvad jeg skal vise jer. Så det ville være rigtig rart, hvis I lige gad at sige til, hvad I gerne vil se, at jeg går og laver i min hverdag. Sådan, er der nogle bestemte rutiner, jeg gerne vil inddrages i? Er der et eller andet, jeg skal huske at vise jer? Sådan et eller andet. Sig til. Jeg er lutter øre. Til. Hvad vil du? Nej, okay. Så jeg vil bare sige tusind tak, fordi I har set med i den her video. Jeg håber, I kunne lide den. Husk at like og subscribe. Og så ses vi jo forhåbentlig bare igen i morgen. Hej hej.